dø! Muahahaha! Nej, far! Jeg har ikke med at gøre her. Kongeriget vil snart blive mit. Flere år senere, hvor kong Allan den anden nu var blevet kronet, herskede alt fred i kongeriget. Men lidt derfra i det onde rige Krasnakistan var kong John ved at planlægge sin plan om at overtage Kumark. Nu er det ved at være tid til at overtage og regere over Kumark, inden den forfærdelige udvalgte kommer og besejrer mig. Har du ikke allerede dræbt den udvalgte? Der kommer en udvalgt hvert århundrede. Samle styrkerne og gør klar til krig. Som de befaler, min herre. En ganske almindelig dag stod den ganske almindelige unge mand ved navn Werner og smedede. Jeg må desværre meddele, at plottet mod kongen slog fejl, fyrste. Vores vagt blev slået af en ung mand ved navn Werner med et eneste slag. Det kan ikke passe, at profetien er allerede gået i opfyldelse. Er der kommet en ny helt. Han må stoppes. Mogens! Gå ud og slå den af Werner ihjel. Jeg vil se hans hoved splittet på hans krop. Jeg vel, herre. Hvad hedder du? Jeg hedder Ellie. Jeg vidste, du var den udvalgte. Hvad snakker du om? Har du ikke hørt om profetien? Hvilken profeti? Hvert århundrede skal den udvalgte redde kongeriget. Hvorfor skal det lige være mig? Det er din skæbne. Udvalgte, har du brug for et fabeldyr? Og jeg ved, hvor den ligger henne. Brøllekrabbenogen ligger nede i en dyb grotte og venter. Mogens drog nu afsted for at dræbe den udvalgte. Tak, men jeg kunne godt have klaret ham selv. Jeg, kong Allan, udnævner dig hermed til at være ridder af Kumark. Så rejs dig, Werner von Kumark, og gør mig stolt. Jeg vil ikke skuffe dig. Jeg vil udrydde fjenden og redde landet.
Jeg er meget stolt over min hær. Vi skal nok slå John. Ups.